Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så ved mange nok, at det er fredag i dag, så derfor vil jeg lave en vis mit slik video. Så jeg finder egentlig bare med slik frem. Hej hej. Så vi starter med sådan nogle her super flyings. Super flyings, så er der sådan nogle ekstra stærke, mellemstærke og sådan nogle jordbær nogle så. Super flyings, de er altså også ret gode. Jeg finder næste ting. En hvad hedder det nu? Ja, en Kims pose. Ej, hun har åbnet den forkert. Nej, men det er en sour cream and onion Kims pose. Den er god. Næste ting er nødder. Nogle nødderagtigt. Så næste ting er sliktid. Der er alt muligt slik. Tre timer efter jeg endelig fået åbnet slikspanden, jeg viser lige noget forskelligt noget. Der er en lakrids, bamse, en cola, en hel masse Pinocchio-kugler i orange, lyserød, sort, gul og hvid og alle mulige andre farver. Og grøn og grøn og grøn. Grøn. Alle mulige, og så er der også kringler. Og så er der sådan nogle her geckoer. Der er en hel masse ting. Alle mulige. Så næste ting. Næste ting er sådan nogle her paprika, lurkiks, eller tus, eller hvad de end hedder. De er ret gode. Næste ting er ostepops. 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 Næste ting er endnu flere paprika og en Toblerone. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad der står her, eller ved, at der er inde i den her, så må I godt skrive ned i kommentaren, for jeg ved godt, hvad det er. Eller bare give et like, hvis I ved, hvad det er. Og også give os en lille like, hvis det er, I også skal se Vild med Dans ligesom mig og bagdysten i morgen. Nå, jeg vil egentlig bare slutte videoen af med at sige rigtig mange tak for at I så med på den her video. Og vi ses i næste video. Og hej hej.